Hej Josefine. Hej Christina. Oj, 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 jeg har glædet mig meget til det her. Og nu har jeg, vi har lige siddet og snakket lidt, og Josefine og hele klinikken har helt klart bekræftet over for mig det, jeg synes nemlig, at jeg har fået tydeligere kæbelinjer. Jamen, helt vildt. Og så opdagede vi noget, og det skal du se lige om lidt, jeg lægger det simpelthen op. Fordi jeg fik jo taget et førbillede, og det var jeg meget spændt på at se, for det havde jeg ikke selv på min telefon. Så har de taget et efterbillede, og det skal du altså se lige om lidt, jeg lægger det op. Hvor de har en app, hvor man kan køre frem og tilbage. Og der vil du se, hvor tydeligt det her det er væk. Det har jeg ikke engang nået at tænke over. Nu kan jeg lige sige, at det der er sket, ikke? Ja. Det er, at på førbilledet, der havde Christina ligesom af kinden, ja, godt, bare, var bare trykket godt ned her. Altså tyngden på kinden, det gjorde hendes labialer, de sad sådan her. Og i så den der? Helt den der fidus der. Og så havde hun en masse krølle fidus hernede. Og man kunne ligesom ikke se halen, den gik ligesom bare ud i et, og det samme med dobbelthalen. Ret vildt! På efterbilledet, så læg mærke til, når I kigger på efterbilledet, altid en sjov ting. Nu skal I se, når I kigger på det, så labialen, der kan man ligesom se, hvordan hendes kind ligesom er kommet helt herop, hvor den jo sidder nu. Hvordan er det her, der er ikke noget krølfidus mere, hun har fået sådan en lille fin hjerteform. Ja, og så det hernede, det er bare blevet strammet op. Det er ret vildt.